Nemlig. Ja, I skal ikke tænke over, at jeg har en pistol, John. Super, tak skal I finde. Okay, SWAT team 2. Eller SWAT team 2. Hvad så med nummer 1 her? Den er jeg fandme med på. Nej. Prøv at se, hvad han siger. Chok. Jeg tror bare, jeg siger... Jeg vil så gerne have min karakter en stemme nu. Åh, oh, nice musik. Det er du vant til. Jamen, det lyder bedre. Og så skal vi lige skumme det. Ej. Jeg håber så meget, at de overlever. Ja, tre, se, kan I se? Godt lige, hvordan de bare nævner zombier som helt normalt. Kan du komme til at ramme de andre? Shit. Der er nogle flere skud. Fuck it, go X. De er bare helt cool. Hvad sker der? Er de slet ikke bange eller sådan bekymret? Måske er de vant til det. Jeg hader bare, når man ser monster eller en lille pige, så skal gå netop i samme retning. Wow, hvad er det? Jeg beklager til jer, jeg forstår det ikke. Jeg plejer at kunne køre Half-Life 2 helt flydende. Så jeg ved ikke lige, hvad der sker. Half-Life 2? Ja, det er jo... Half-Life 2, det er grundspillet, og så det er en gratis mod, som laver spillet om. Så det er jo det, udviklerne har. De har taget det der grundspil, og så har de lavet det om. Mm. Det skal jeg jo ikke misforstå sådan, at det er ligesom Half-Life 2. Men de tager bare sådan for eksempel lydene og ikonerne og miljø, og sådan, for eksempel døren i Half-Life 2, og sætter de ind i deres eget spil. Så det er lidt indviklet. Men jeg forstår ikke. Ja, vi tager lige et bad. Fletcher! Hvad er det nu? Jeg forstår bare ikke, hvad det var, men det var vand. Ja. Det ikke det bare ikke. Ej, den der døren ser. Ej, stop. Help me, guys. Oh fuck, der plejer at være fire. Nej, shit, gå tilbage. Ej, det er ikke tid. Skal vi videre? Jeg forstår ikke, hvor skal vi hen? Nej, det er mig, der også. Shit. Er der nogen der også? Ja. Yeah. Nice. Jeg tror aldrig, jeg har fået sådan en fedt våben her. Åh, oh, shit, hvad er det? Ingen idé. Så, reload. Men lidt, var det ikke ham der? Det kan det godt være. Jeg ved ikke, om de siger det i historien, men sådan designet og fjenden kan godt være. Johnson? Fuck. Skal ikke op i døren. Hvorfor løber de bare? Jensen, hvis de var på hjælp med dag. Nej! Fuck! Nej!
For helvede. Jeg har jo ikke engang en fed gøb længere. Pis. What? Ja, den indlæser bare roligt. Det var en mærkelig tidspunkt. Du lige vil hoppe ned. Ja, men du har ikke spillet Half-Life 2, okay? Er det med indlæses? Men det har det at gøre med, at den bare bliver nødt til at load nogle gange, og det gør den rimelig store portioner. Og samme tekst, og alt det minder sindssygt meget om Half-Life. Altså for eksempel, i tidligere Half-Life, alle har spillet Half-Life 2, du åbner en dør, døren er helt åben, så er der en kæmpe stor loading-skærm. Så når loading-skærmen er færdig, så er døren helt åben. Okay, vi må se om vi kan nå et helt chapter til, ellers så, så stopper vi sgu bare, når vi ikke lige magt mere. Og det er slet ikke fordi vi ikke tør mere, det er ikke derfor. Okay, det var alt for den gang, vi ses. Ej, just kidding. Nej, jeg er bare lidt rolig over, du er ikke sammen med dem der mere. Det er fandme også. Nej, ikke det område, jeg kan ikke lide de områder. Nej, jeg ved bare, hun dog op. Nej, nej, jeg har bare valgt min økse. Ja. Kom nu, lad mig komme ud! Hvem er... Ja, ja, men jeg kan komme ud her. Se, jeg har ingen flashlight. Og jeg har også kun min basiske ord. Smart, ja. Kæft, det er godt lavet. Jeg forstår ikke, hvad de der er for nogen. Er det bare sådan nogle lidt lys? Sådan nogle lygter, ja. Mm. Skal det så her? Hvad sker der? Giver den bare lys? Det er sådan noget ski, tror jeg. Fuck, ikke flere skud. Skud! Reload, goddammit! Her er den igen. Så vi ikke have flere skud. Jamen, jeg fik flere skud. Fedt. Ja, ja, roligt. Ingen grund til at blive alt for vold. Fuck. Det er lige så nemt. Hvor fanden skal du hen? Ej, stop. Er det den her, man ser? Den der vej, tror jeg. Åh, den. Jeg tror, der er noget med den maskine der. Jamen, jeg ved bare ikke hvad. Hvad fanden sker der? Hvordan fanden er hende hernede? Hvad er det, du starter, hvad er det? Hvad er det, hvad er det, hvad er det, hvad er det, hvad er det? Alle de her videoer kom til, der nu er. Sådan. Jamen nu kom. Sådan. Så jeg skal bare time mit op. Sådan. Nej! Der er en... For helvede. Jeg har savnet min plads, der er så meget. Så den der podcast om Nick og Jay? Hvad? Så den der podcast om Nick og Jay, kan du det til noget? Nej. Hvad vil du da lave en podcast om? YouTube, gaming, hvad jeg nu finder på.